jer, velkommen til søndag. Vi er i gang med et forsøg. Her skal der nok komme i gang. Naboen larmer. Og jeg kommer til at larme nu. Nu skal jeg klippe. Pigerne leger. Og se, hvad I gør. Jeg fiffer alt det her op. Kan du også få kratser op, så? Ja. Der er også noget af det der ved benet, der på her. Jeg har lige fået en omgang. Det er gældig. Du kaster med det. Nej, du skal helst ikke gå op på den lige nu. Jeg fik det. Hvor er det svært? Ja, det der, det er svært, ja. Det er rigtigt. Hvad laver du? Er det ikke lidt fjollet med at spille musik på? Hun gør det med fødderne. Jeg kan ikke gå. Det er lige en del. Nå, jeg har fået ordnet det meste ud i haven i dag. Og pigerne her har lavet lidt ballade i dag. Hej mig. Jo. Nu er det snart aftensmadstid, og så skal I på hovedseng, så I er klar til børnehave i morgen. Hvad betyder på hovedseng? I skal hurtigt i seng, og så skal vi have den sidste uge, inden vi har sommerferie. Hørni. Man skal synge, mens man spiller. Det gør jeg. Hvor er det der lampe? Nej, det er pynt. Og jeg har ikke penge på hovedet. Det ved jeg. Jeg kan ikke spille klaver, skat. Gå med unge farfar. Gå med unge farfar. Mor, hvordan laver du den der regnbue? Fuld på den der regnbue på Google. Det er Zoe, der har lavet den. Ja.
hvordan laver hun de der så hurtigt? Det ved jeg ikke. Og har du lavet de der? Jeg har lavet dem der derhenne, som er de rigtige pokeballs. Og så har jeg lavet dem der, som også er de rigtige pokeballs. Men den blå er den rigtige. Mm. Men den der regnbue er lidt speciel. Ja. Jeg elsker Nussi hår. Og ved du hvad? Nynne siger altid indkørning. Hun siger altid, at jeg siger indkørning. Men det gør jeg ikke. Hvordan siger det så? Indkørning. Tak fordi I så med på søndagsvloggen her. Håber I havde en god søndag. Og tak fordi I så med. Giv os lige et like. Abonner også lige på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.